Jamen kære seere, det er lige netop nu, I skal kigge ind på jeres fjernsynsskærm, hvis I har en fritidshobby, som I går rigtig meget op i. Og interesserer jer lidt for det her med fritidshobbies. Fordi det her program, det handler lige netop om det emne. Og det er jo sådan, at jeg tager en person herinde i studiet, som har en hobby, som vedkommende har lyst til at fortælle om. Og så kan I, kære seere, blive godt og grundigt informeret om lige netop det her emne. Så kan det også være, at I sidder og tænker, jamen jeg har da selv noget, som jeg går og roder med i min fritid. Jamen, så har du faktisk mulighed for at komme med i programmet her. Du kan skrive til mig på jegensnabelag.dk, og ja, hvem ved, det kan være, du kommer med i programmet lige pludselig så. I dag, ja, der skal vi have fat i noget, hvor man ligesom, det er noget, der er blevet tegnet. Og det er også noget, man kan samle på, og der er faktisk folk, der går rigtig, rigtig meget op i det. Og jeg tror faktisk også, at mange af os, vi har det haft det mellem fingrene på et eller andet tidspunkt. Og hvad der jeg præcis taler om, ja, det kan I jo se på skærmen. Jamen, det der startede det hele for mig, det var faktisk, at jeg læste den her historie i et Anders Sandblad. Jeg var 16 år og havde egentlig lagt tegneserier fra mig, men så støttede jeg på Her i dit liv, Joachim, et kapitel, som handlede om, hvordan man fandt ud af, hvem Anders Sands forældre var. Jeg fandt ud af, at det var en del af en serie, som jeg selvfølgelig skulle læse de andre kapitler af. Jeg fandt ud af, at der var 12 kapitler, dem skulle jeg selvfølgelig have. Fandt ud af, at alle 12 kapitler liv var lavet af den samme kunstner, der hed Don Rosa. Så ham begyndte jeg at samle på, og det har jeg jo simpelthen bare gjort lige siden. Det er jo Anders Sandblad, vi skal tale om, og jamen altså, de fleste af os, jamen, vi har jo nok læst Anders Sandblad. Jeg har i hvert fald selv læst rigtig, rigtig mange af dem, og har også mange derhjemme på loftet. Men der er altså mennesker, som, ja, selvom de er voksne, så samler de på dem, og de interesserer sig rigtig meget for den her verden. Og jeg har jo en dame herinde i dag i studiet, som har en kæmpe samling. Hun har nærmest en komplet samling. Bortset fra måske lige en enkelt. Så velkommen til dig, Leila Jespersen. Okay. Du er formand for Dansk Donaldistforening. Ja. Og vi skal jo lige have, her til start med, der skal vi have lidt baggrundshistorie for det her med Anders Sandblad og så videre. Ja. Hvor er det stammer fra? Jamen, jeg begyndte jo at, eller var egentlig kommet ud over den alder, hvor man normalt læser tegneserier. Altså de der 12-13 år, der holder mange børn jo op med at læse tegneserier. Det var jeg helt bestemt også en af dem, der bare holdt op med det. Ja. Men i dag, tilfældigt over på min folkeskole, der fandt jeg over et blad, hvor der var en historie i, og der er en rosa. Mm. Og det ramte et eller andet med mig. Der var et eller andet med hans streg, måden at fortælle tingene på, som bare gjorde, at jeg blev straks interesseret i at læse mere af ham. Mm. Og det var en serie, og jeg fandt ud af, at det var så ham her, der havde produceret det, der hedder Don Rosa, og fandt ud af, at han havde jo lavet endnu mere end det. Og så gik den vilde jagt ellers efter at finde flere historier af ham. Jeg vil så også sige, at jeg har nok et naturligt latent samlergen, og det blev så i høj grad vækket af min nyfundne interesse. Ja. Og pludselig så skulle jeg jo helst have alt, hvad han nogensinde havde tegnet og havde skrevet og havde medvirket på nogen som helst plan. Og jeg skulle både have på originalsproget og på dansk. Og, ja. Men 20 har jeg vilde dyr. Lige pludselig så har jeg en tegneserierum på 50-60 kvadratmeter fyldt med tegneserier en masse. Så jo, der er gået et eller andet helt galt undervejs der. Ja, ja. Så man kan jo roligt sige, at Anders Sand, jamen, det er kommet for at blive. Altså folk, de elsker det. Eller har det været sådan lidt af twin gang? At folk købte mange Anders Sand-blade, og så er det måske ikke så meget i dag? Eller hvordan ser det ud med salget i dag? Ja. Altså selve salget af ugebladet, det er stadigvæk for nedadgående. Det, ja. Man, alt andet lige så må vi sige, at Anders Sand-blade er jo i heftig konkurrence med andre former for medier, når det gælder børneunderholdning i dag. Og Anders Sand-blade er jo rettet mod børn. Det kan jeg sagtens indrømme, at det er. Mm. Det er helt klart kernemål. Men du er lidt barnlig. Jeg er meget, jeg er i høj grad i kontakt med mit indre barn, og jeg har intet imod det. Nej, det skal vi også alle sammen være. Vi skal være lidt barn indimellem, ikke? Der er ikke nogen tvivl om, at der er jo noget nostalgi i det at samle Anders Sandblad, fordi man er vokset op med det. Man genfinder noget i det. Mm. Så det har jeg intet imod at indrømme, at det er sådan, det er. Det vil mine andre, også aldrende kollegaer i foreningen, også være enige med mig i, at det er en del af det. Mm. Men selve det der med at begynde at samle på de her Anders Sandblad, det begyndte du på som 15-årig? Ja, det var jo så lige der omkring, hvor jeg så opdagede det. Og egentlig et underligt tidspunkt. Teenager, og man begynder at interessere sig for drenge i stedet for og sådan noget der. Men Anders Sandbladet, de valgte alligevel indpas. Så det vil sige, at du interesserede dig ikke så meget for drenge? Det var mere Anders Sand? Ah, det må man jo ikke sige. Eller halv måske. Det var måske ikke helt så meget konkurrerende alligevel, men jeg tænker, jeg er god til at organisere min tid. Jeg fandt tid til begge dele. Det var meget godt. Det er ret heldigt. Ja, men altså, de der herrer, du har på besøg på det tidspunkt, de kunne jo også lige læse en Anders Sandblad. Rent faktisk så var det også en populær bibeskæftigelse med at besøge mig.
Hun har hele samlingen. Ja, ja. Og på den tidspunkt, der var jeg jo begrænset. Der boede man jo hjemme, så der havde jeg jo kun et lille værelse på de der 6-7 kvadratmeter. Så der, var det kun, der var det kun de Anders Sandblad med Don Rosa-historie, jeg havde. Okay, okay. Men altså, det kan alligevel godt stå en stak. En god stak. En god stak, ja. Ja, sådan altså. Det lille værelse, ikke? Det første blad, Anders Sandblad, det udkom i 1949. Ja. Og det er faktisk sådan, at hvis du har et sådan set et strøget eksemplar af det, hvor det stort set slet ikke har været læst i, det fejler indtil, det er nærmest som om det kommer ud af trykkeriet, ja. Så har det faktisk værdi af, hold nu fast, kan jeg se, omkring 30.000-50.000 kroner. Ja. Ja. Og måske endda mere, hvis der er flere købere, der slås om det, som har de rigtige penge på sig, og som skal have lige præcis det. Og det er mest fordi, de findes ikke rigtigt. Altså de der helt, helt ulæste, urørte Anders Sandblade, som har ligget i en skuffet i en mølpose og pakket væk, de findes nærmest ikke. Nej. Så det er en sjældenhed for de der fejnsmækkersamlere, som synes, at det er lige sagen. Så hvad prisen kan være, det er, men vi er i hvert fald overtræder, det er jeg slet ikke i tvivl om. Nej, nej. Har du hørt om nogen, der har købt et, der har været sindssygt dyrt? Jeg kender et par stykker, ja. Som og hvad har de måttet betale for det? Det snakker vi op i den prisklasse der, og nogle af dem lidt mere. Okay, okay. Ja, ja. Jamen altså, så det vil sige, at hvis der sidder nogen seer nu og har det allerførste, den allerførste udgave, så er den altså så mange penge værd. Men der, hvor man skal passe på, det er, at der er jo sket nogle genoptrykninger. Ja. To gange, ikke? Jo, det er det faktisk. Jeg har taget med for lige at vise det, fordi det er noget af det, jeg sådan oftest får sådan henvendelse om, når folk har hørt, at men det her Anders Sandblad her, det er jo rigtig mange penge værd. Og jeg har nummer et liggende hjemme, fordi jamen, altså, alle kan jo kende forsiden. Ja. Den er ikonisk i sig selv, jo, ikke? Men det første, jeg er nødt til at spørge folk, det er du sikker på, at det ikke er genoptrykket? Mm. Fordi der er ikke lavet færre end hele to genoptryk. Men hvordan kan man se, om det er genoptryk? Jamen, for det første, hvis man sammenligner, for eksempel, det her den er udkommet i 84, det er sådan i glittet papir. Ja. Altså, den har sådan lidt mere sådan den samme facade, som moderne Anders Sandblad, de har. Det første Anders Sandblad, det rigtige første Anders Sandblad, var ikke glittet, så det vil sige, at det kan ikke genskære. Okay. Men derudover, så står der faktisk på bagsiden, at det her det er en kopi af nummer 49. Så det burde jo sådan være nogenlunde til at finde ud af. Ja. Ja. Så kan man sige, at den, der blev lavet i 99, jamen den er lidt mindre let genkendelig, fordi den har faktisk den samme papirkvalitet som nummer 1. Men også her, der står der altså på forsiden endda, at det er et særtryk, altså en genoptryk fra 99. Ja. Og det er sådan, man kan kigge på det, og man skal holde øje med de ting. Okay. Så er der nogen, som så har været kreative, måske lige rive et side af, og så kan man jo ikke se det. Men så vil jeg så sige, det kan man godt, fordi der er faktisk en centimeters forskel i bladhøjden også. Okay, ja, I er ikke sådan at snyde? Vi er ikke sådan at snyde. Vi skal nok få fundet ud af, hvad det drejer sig om. Så det kan jeg lige skal sige til jer, at altså, hvis I prøver på at sælge en, som ikke er ægte, så skal de nok finde ud af det alligevel. Ja. Men vi har jo faktisk den ægte eksemplar, der står lige her. Den er så ikke, det er jo din. Det er min, og den har i sin tid faktisk kostet 75 øre, som vi nok kan se. Okay. Og den er så ikke helt så pæn, den her. Ej, det er, jeg tror faktisk, jeg har fundet ud af, det er Danmarks tredje grimmeste kendte eksemplar. Okay. Ja. Så det vil sige, at den er ikke så meget værd. Hvad er værdien af sådan en her, hvis man ligesom skal sige, at man har en? Og så grim er den alligevel heller ikke. Nu har jeg selvfølgelig ikke bladet i den, du har pakket den pænt ind. Ja. Men alligevel sådan udvendigt set den der sådan nogenlunde. Jamen det kan man sige, det er fordi du ikke sådan er samler, fordi den der den har tape, det er en dødssynd. Ah, okay. Og der er skrevet på den på forsiden, dødssynd nummer 2. Plus der er rent faktisk også rustne hængsler, det er dødssynd nummer 3. Så det kan faktisk næsten ikke blive værre end den der. Så er vi ude i at siden de er revet, eller der mangler en side eller sådan nogle ting, så kan det blive værre. Så den er helt nede måske 500 kroner eller hvad? Det er lige præcis det den er værd, ja. Jeg er god til at gætte. Simpelthen. Og så kan man selvfølgelig sige, altså det er et ret stykke slidt blade. Mm. Så 500 kroner, det er selvfølgelig stadigvæk nogle penge. Men alt er forskel fra 500 op til måske 50.000. Lige præcis. Og det er jo der, hvor der er, man som samler kan sige, at der er bare kæmpe, kæmpe forskel i den kvalitet, der er. Mm. Men man skal ikke sådan voldsomt op i kvalitet, før man selvfølgelig begynder at kunne mærke det på pris. Havde vi fjernet tapen for eksempel på dit blad eksemplar der, så var den der stedet på 1.000 allerede der. Og det kan du ikke selv gøre, uden den går i stykker. Det tør du ikke. Ja, men man kan godt se, at tapen har været, og det smutter jo af, og der er jo syre, og du ved, jamen igen, der vi ikke tager nare der, vel. Havde vi fjernet både, man kan sige, det er det samme eksemplar, der godt læst, men der var ikke tape, der var ikke grus på klipsene, der var ikke skrevet foran. Mm. Jamen så er vi oppe i, så begynder vi at snakke 5, 6, 7, 8, 9.000 måske. Ja. Altså så der skal egentlig ikke så meget til, før det bliver noget værd, men de fleste eksemplarer, jeg støder på, det er sådan godt slidte læst eksemplarer, som på en god dag måske ligger på 1-2.000 kroner. Okay, men det vil så sige, at I sidder nærmest med lup, når I skal vurdere.
eller hvad? Jamen, altså, hvis man sådan skal ud i, altså, hvis jeg får en henvendelse fra folk, som beder om en ærlig vurdering om, hvad er der samling værd, jamen så er jeg detaljeorienteret, hvis vi er oppe i de rigtig flotte blade. Mm. Der, hvor en bøjet kant kan gøre en forskel, så er vi udnyttet næsten noget med noget lup. Ja. Når vi er nede i den standard, som jeg har her, så er det ret nemt at vurdere, hvor ligger den henne i forhold til prislejet. Okay. Så er det også noget med klubben, som du er formand for. Den startede faktisk tilbage i december 2001. Ja. Og prøv lige at fortælle om det. Jamen, det er jo for det første ikke en klub, men en forening. Ja. Hvad er forskellen egentlig? Det virker som sådan noget, noget hyggearrangement. Vi tager tingene meget seriøst. Vi har vedtægter, vi holder generalforsamling. Vi har en formålsparagraf, der hedder, at det er vores formål med livet og verden og i scenen, det er, at vi skal udbrede kendskabet til donaldismen. Okay. Og det tager vi faktisk ret seriøst. Så det vil sige, at hvis man bare hygger i... Så er det en klub. Så er det en klub. Og hvis det er sådan helt seriøst, så... Det er i hvert fald noget med signalværdien. Der kan selvfølgelig godt være, nogle klubber derude, der er uenige med mig, men der er, altså, vi er en forening med vedtægter og med formålsparagrafer og med generelle forsamlinger. Ja. Jeg kan godt huske, lige her, inden vi startede optagelsen her på programmet, der kom jeg også til at sige klub. Ja. Og der kunne jeg godt se, at du ikke helt tilfreds. Ej. Så jeg håber lidt på, når jeg nu sagde det igen, at du så lettede en meter fra stolen, for ligesom at blive sådan lidt op i det høje felt. Altså, vi hedder Dansk Donaldistforening. Ja. Det er jo ikke noget, hvis vi siger klub, så er der ikke nogen, der kan finde os, når de søger på mig også, vel? Men altså, klubben, den blev faktisk startet natten mellem den 29. og 30. december 2001 på det, der dengang hed ICQ. Klokken hvad? Klokken 23 et eller andet, cirka. Er du ikke helt præcis? Nej, ikke helt præcis. Jeg tror nok, den første formand, han har gemt udskrifterne fra dengang, så vi burde måske kunne finde ud af nogenlunde. Men de blev enige om det, som sagt, to personer natten mellem 29. og 30. om, at der burde være en forening for folk, der samlede Anders Sand her i Danmark. Okay. Og det blev så medlem nummer 1 og nummer 2. Selvfølgelig. Ja, det er klart. Som stiftede det, og medlem nummer 2, han er nok den største kapacitet på området inden for dansk tegneserie. Han ved alt, eller hvad? Anders Christian Sivbæk, han ved alt. Han lever under for det her. Fuldstændig, og hans hjerne er helt exceptionelt. Altså, jeg har en godt kendskab til ting, jeg kan godt nævne sådan nogle større ting, og jeg kan godt fortælle rigtig meget om medier, men han er sådan den type, som sådan kan sige, jamen, for eksempel den måde, som forlagene de genkender historier på, det er ud fra en seriekode. Mm. Den seriekode den kan man altid se i starten af den første rode i en historie. Der vil altid stå en seriekode. Danmark, der starter, hvis det er en dansk produceret serie, så starter den med D, og så et årstal for, når den er produceret, og så et nummer. Mm. Hvis du nævner sådan en seriekode for AC, så er der en rigtig stor sandsynlighed for, at han kan fortælle dig, hvorfor en historie det er, hvem der har lavet den, hvor den er udgivet første gang. Det er helt vildt. Det er fantastisk. Ja. Altså, jeg synes, det er helt, helt vildt fantastisk, og jeg vil ønske, at jeg kunne det samme, men sådan fungerer min hjerne ikke. Nej, okay. Nu er I faktisk kommet op på at være 150 medlemmer i klubben. Ja. Fordi I faktisk har fået 20 nye på én gang, mere eller mindre. Foreningen fik 20 nye medlemmer her i weekenden, hvor jeg var på tegnsemester i noget, der hedder Art Bubble, som blev afholdt i Rundetårn. Og det var en helt forrygende weekend for foreningen, fordi 20 medlemmer på én weekend, det er ret voldsomt for en så lille forening som vores. Mm. Ja, det var noget af en stigning. Ja. Men det skal også siges, at vi havde også de helt rigtige forudsætninger for at værve nogle medlemmer, fordi at Don Rosa, ham som jeg jo også er kæmpe fan af selv, han var til stede ved den her tegnesemesse. Det vil sige, alle som har en særlig interesse inden for området, der handler om tegneserier og Anders Sand og Don Rosa især, jamen de var til stede på den messe. Ja. Så vi havde også selvfølgelig også mulighed for at få nogle, men 20 nye medlemmer på weekend, det er exceptionelt. Nu kan det jo godt være efter udsendelsen, at der sidder mange seere derhjemme og tænker, hold op, jamen nu skal vi da også være medlem af den her klub. De skal være velkommen. Hvad gør de så? Jamen, så går de ind på vores hjemmeside. Som er? ddfr.dk. Det står for Dansk Donaldistforening RAP. Det skulle være en RAP hjemmeside, den der. Lige præcis, ikke? Så ddfr.dk, og så er der simpelthen mulighed for, at man kan melde sig ind. Man kan også bare, hvis man lige sådan vil se, hvad vi er for nogen, så kan man læse noget om os derinde. Mm. Og derudover så har vi faktisk et ret aktivt forum, hvor man kan se, altså hvor vi dyrker lidt nogle nørdede tendenser, deler viden og erfaringer og spørger ind til særtryk og hvad man nu ellers sådan rigtig kan nørde i, når vi er helt i gang. Men der er også en køber-salg-tråd, hvor man også har mulighed for at finde gode ting og sager til sin samling. Det lyder altså spændende. Men nu er der noget andet, der er spændende, det er, at vi skal se et af de her klip, som du har taget med på skærmen. Og det kommer her specielt til jer. Super seer. Det her, det er nok det eksemplar af min tegneseriesamling, jeg er allermest glad for. Det er den samme udgave her i livet, den første, der er lavet i Danmark.
Og jeg har endda fået en signatur af Donnarosa i den, dedikeret til mig. Så den er jeg virkelig, virkelig utrolig glad for. Som sagt, så kickstartede den her historie det hele, og som I måske kunne se på hylden bag mig, så betyder det faktisk nu, at jeg er blevet så syg i samlemani, kan man kalde det, at jeg nu har både engelske udgaver, finske udgaver, norske, svenske, franske, tyske, indonesiske og polske og så videre, så videre, så videre, af alt muligt, jeg har sendt udstyr. Udover alt, hvad der er udgivet på dansk af Anders Sandbladet. Og da jeg først ligesom var i gang med at samle Anders Sand, så blev jeg så ligesom glad for tegneseriemedie generelt set til nu. Samler jeg stort set bare på alt, hvad det hedder tegneserier. Ja, det er rigtig fascinerende med de her Anders Sandblade. Men udlandet, I har faktisk også udlandske medlemmer. Ja. Faktisk fra 15 forskellige lande, ikke? Jeg tror nok, de er 15. Jeg kan ikke huske tallet, men jo, vi snakker Sverige, Tyskland, Norge, Finland, Japan, USA, Frankrig, Belgien, Holland. Så vi begynder at nærme sig deroppe af i hvert fald. Ja, og de skal bare være medlem af klubben her i Danmark? Det er, vi har en rigtig god kvalitetsforening her, så ja, der er faktisk rigtig mange, der har lyst til at være medlem. Okay. Der var et enkelt rigtig spændende sommermøde, hvor vi faktisk havde, jeg tror det var 6 eller 7 nationaliteter samlet på én gang i vores forening. Og det giver altså lige lidt ekstra pift sådan til vores miljø. Ja, ja. Medlemsbladet, det udkommer jo sådan 2 gange årligt hos jer. Ja. Ikke også? Nu er blad nummer 24 jo udkommet, som hedder Rap. Ikke? Ja, Rappet. Rappet? Ja, ja. Okay. Det er sådan lidt mere sådan, ligesom, du ved, rapportet eller sådan noget. Sådan lige være, du ved. Ja, det skal være lidt 20. Ja, lige præcis. Eller noget. Eller noget, ja. Men du har jo selvfølgelig alle bladene, ikke? Selvfølgelig har jeg det. Ja, ja. Det er klart. Der er ikke gået ind i din næse forbi. Ja, der er måske lige en enkelt blad, jeg ikke lige har fundet endnu. Ej, altså rigtigt. Vores medlemsblad, der har jeg selvfølgelig alle sammen. Nej. Møder, det holder I sådan 2 gange om året, og det er jo typisk sommer og vinter. Ja. Og de her møder, det betyder meget for jer, ikke? Jo, ja. Men altså, det er egentlig sådan rigtig gode ting ved at være medlem af en forening, fordi når det er, at jeg kommer hjem til min kæreste eller til mine veninder og fortæller, at jeg har lige købt det her fantastiske Anders Sandblad, det kostede mig kun 1000 kroner, så kigger de på mig, som om jeg er en idiot. Mm. Og tænker, hvorfor bruger du så mange penge på tegneserier? Ja, ja. Men når man så kommer hen til andre mednørder, andre folk, som også går op i det, så kan man sige, at det var et røverkøb det her, så er det bare sådan et, jamen så har man en reaktion. Der er nogen, som siger, gud, det var et vildt godt køb, ej, hvor var det fedt, og har du lagt mærke til den her detalje, og ej, hvor er det en god stand, det er i, eller man kan dele sin hobby, ja, ja. Og det er helt, helt fantastisk. Ja. Aktioner, det holder I faktisk også lidt, ikke? Ja. På de her møder. Jo, vi medbringer gerne effekter til møderne, hvor, man, hvor man så har mulighed for at gøre nogle gode køb. Så det vil sige, at det er, hvis et medlem har typisk 2 af et eller andet, eller gerne vil af med den anden, eller ja, man skal forstå. Ja, vores dubletter for eksempel. Mm. Eller hvis man har fået et eller andet ind, og man måske har fået noget pladsmangel, det sker en gang imellem. Jamen, så kan man få ryddet lidt ud i sin samling og få det givet videre til nogen, hvor man ved, jamen det her det ender ved nogen, der sætter lige så meget pris på det som jeg selv. Det er gode hænder. Ja. Ja, ja. Men så bruger I også møderne sådan til at sidde og sludre og hygge lidt. Ja, det er jo en væsentlig faktor. Det er jo så lidt klubaktivt. Jamen, det kan godt være, det er lidt okay, fair nok. Så skal jeg forstå, det er både en forening og en klub, så? Det kan vi godt kalde det. Det er klubaktiviteter, så måske. Det fik jeg da alligevel, hva'? Men ja, det er det, igen det der med at få, altså vi deler vores hobby med hinanden, fordi man har endelig nogen i nærheden af sig, som forstår ens glæde ved tegneseriemediet, ved Anders Sand Universet specifikt, og hvor man også kan nørde. Mm. Altså det er forskellige niveauer, vi nørder på. Vi har folk, der er medlem af klubben, som bare er glade Anders Sand læsere, og ved I hvad, de er lige så meget donaldister, som sådan en super nørd som Anders Christian, som kan seriekoderne i hovedet. Ja. Og der er plads til os alle sammen. Det, som der er, det er ved det med at have glæden over universet. Men man har så muligheden for, hvis man sådan er oppe i lidt nørdet delen, som jeg er oppe i, og sådan at kunne dele nogle detaljer omkring nogle ting, men man kan også bare sidde og dele gode tegneserier, give anbefalinger på nogle historier, som man synes, de andre bør læse. Ja, ja. Det er en væsentlig del af det. Ja. Og ja, så quizzer vi. Ja. Fordi at det er jo også meget sjovt at sætte hinanden på prøve. Mm. Så vi har gerne sådan 2-3 quizzer, som folk har medbragt hjemmefra, hvor man så bliver testet i sin viden på forskellige vis. Ja, ja. Og nu har jeg også fornøjelsen af at sidde og høre, du selv siger klub. Ja, ja. Men altså, du har jo været lidt af hvert i foreningen, fordi du har både været sekretær, kasser, næstformand, og så har du simpelthen kæmpet dig op til at være en formand nu. Simpelthen. Skubbede ham den tidligere formand ud af posten ned på redaktørpassen. Ja. Der har han godt af at være. Han blev skubbet ud. Fuldstændig. Ja. Ned på redaktørposten. Ja. Ved du hvad? Nu skal vi lige have et lille klip igen på skærmen. Ja.
Og det kommer jeg. Komplette samling, den har du jo faktisk bortset fra et enkelt blad, ikke? Jo, altså... Og den piner dig lidt, du jo, ikke har den. Fordi du kan jo ikke sige, at du har en komplet samling, når du mangler en. Nej. Hvad er det for en, du mangler? Jamen, det er jo det problem. Det er jo ikke det, jeg ikke kan huske. Jeg har købt en anden samler, som af forskellige årsager holdt op med at samle. Hans samling har jeg købt. Mm. Og det betød, at jeg simpelthen fik lukket alle mine huller, bortset fra ét. Men dengang jeg sådan sad og gik igennem det første gang, der glemte jeg selvfølgelig at notere, hvad for det ene blad det nu var, jeg manglede, fordi det tænkte jeg, det kunne jeg jo sagtens huske. Det kunne jeg så ikke. Det er ligesom det der med kode og sådan. Ja, noget, ja, det er det, jeg skulle have skrevet det ned. Så jeg ved, jeg mangler et blad et eller andet sted i årgang 1953-årgangen, og jeg kan ikke huske, hvorfor den ene. Okay, ja. Du finder nok ud af den dag. Jamen, jeg er jo i gang med at rydde op i det, så det er også derfor, det ligner noget, der er helt rod til. Jeg kan også se, der er lidt gang i oprydden det med dig. Nu er det sådan, at den samling, du har i dag, den er faktisk, og hold nu fast, kan jeg se, den er faktisk 300.000-400.000 kroner værd. Er det rigtigt? Ja, det er nok det, vi ligger i, ja. Ja, og det har du ikke noget imod at sige her i fjernsynet? Nej, det har jeg ikke, fordi for det første så kan man sige, at jeg har ikke ret mange enkelte objekter. Som i sig selv er rigtig mange penge værd. Grunden til, at jeg har en samling for en sådan stor værdi, det er volumen. Så hvis der kom indbrudstyve hjem til mig, så skulle de godt nok slæve sig en pukkel til, før de fik slæbt tilstrækkelig meget værdi ud til, ligesom at besvære det værd. Mm. Og så er, det, altså, så er jeg jo selvfølgelig ikke dum. Jeg har jo installeret alle de tyverisikrende foranstaltninger, jeg jo ikke kom i nærheden af. Og forsikre det ekstra godt måske også. Også det. Ja. Men det er jo ikke så væsentligt. Fordi det, som betyder noget for mig... Det er jo samlingen. Det er samlingen, og du ved, det der med, at man har nogle ting fra, og nogle ting, det kan ikke få igen til dem. Ja, det er væsentligt. Men jeg vil så også sige, at der er en helt anden form for forsikring i det her. Det er jo, at hvis der var nogen, der stjal de her ting, jamen i løbet af 2 minutter vil jeg have kontakt til samtlige potentielle købere til den her samling i hele Danmark, og i øvrigt i hele udlandet også, hvis det skulle være det. Okay. Så man vil ikke kunne afsætte det. Nej. Altså, det er jo fuldstændig tåbeligt at gå ind og købe nogle for først, så står der navn i rigtig mange af dem. Okay. Altså, fordi at jeg jo har fået dedikationer af forskellige kunstnere til at skrive i mine bøger, så det vil være forholdsvis tydeligt, det vil komme fra min samling. Mm. Og selvfølgelig så vil der jo også være rigtig mange, der vil løfte et øjenbryn, hvis der var det lige pludselig forfandt en samling, og så blev der tilbudt noget. Ja. Så, det er også noget, der er svært at afsætte. Ja, og som sagt, altså, det meste, jeg har, jamen, det er samme stand som det der Anders Sandblad fra 1 fra 49. Ja. Jeg har ikke rigtig noget, der har nogen penge værd på den måde. Det er mængden, der gør det. Nu skal lige høre, Carl Barksk, hvem er han? Jamen altså, uden Carl Barks, ingen Anders And. Nå. Altså, det, altså, og godt nok blev Anders And figuren opfundet af Walt Disney. Mm. Men på det tidspunkt, der var han bare en rimelig endimensionel bifigur til nogle små spillefilm på tv. Det var Carl Barks, som udbygget universet. Okay. Dengang man besluttede sig til, at Anders And skulle være en tegneseriefigur, sådan for alvor, jamen der var det Carl Barks, der blev mesteren på det. Så det vil sige, ud over at der var Anders And og Rip, Rap og Rup, som sådan eksisterede i forvejen, så udbyggede Carl Barks med alle de figurer, der gør, at det er Andeby. Onkel Joachim, Bjørnebanden, Heks i de Tricks, Geo Geolys, alle de figurer, der gør, at Andeby er Andeby. Mm. Okay, ja. Vi skal lige krydre udsendelsen lidt mere med et lille klip for dig. Kom her. Don Rosa er jo manden, der er skyld i, at jeg er forfærdelig glad for tegneserier i dag. Der og i gang med at snakke med en anden fan omkring nogle af de der fantastiske tegneserier, han laver. Det var hans tegneserier, der gjorde, at jeg helt taget blev interesseret i det samme tegneserier generelt. Det startede meget med hans historie, og så udviklede sig til at blive alle de tegneserier, der blev langt. Det her, det er manden, der er skyld i, at jeg elsker tegneserier. Igen et lille klip her med Anders And. Og hvorfor er det, at voksne mennesker, de begynder at samle på de her Anders And-blade? Altså,
Er det fordi, det har været en del af deres barndom, eller hvorfor gør de det? Jamen, jeg tænker, som jeg sådan tidligere har sagt, så tænker jeg, at nostalgieffekten er ret væsentlig. Og så er det nok også, at man er samler af natur, og så får man kastet over noget. Men jeg vil sige, at tegneserie er visuelt rigtig lækre. Det er dejligt medie, det er håndgribeligt. Det er også utrolig variabelt. Der findes jo utallige kunstnere, som laver det, så der er altid noget for nogen. Og det er et godt medie, altså Andeby-universet, på grund af de mange forskellige figurer, der er, som har så mange forskellige egenskaber, men man kan altid blive ved med at bygge videre på det. Mm. Ja, så jeg tænker, det er sådan, at der det ligger. Ja, okay. Der har været noget tegneseriefestival i København. Ja. Er det noget, der bliver holdt hver år, eller hvad? Det gør det af forskellige karakterer. Vi har to store tegneseriefestivaler i Danmark. Ja. Art Bubble, som var den, jeg var til her i 14. og 15. november. Og så Copenhagen Comics, som er en kæmpe festival også. Mm. Og de ligger som regel forskudt hver andet år for hinanden, så der altid er en om året. Okay. Og der kommer mange Anders Sand-fans der, ikke? Det gør der. Ja. Og det er noget med, at det kan næsten gå helt amok på et tidspunkt, ikke? Jamen fuldstændig. Altså, ja. Altså man tror ikke sin egen øjne. Nej, lige præcis. Nu styrede jeg kø til Don Rosa, da han var her i forbindelse med Art Bubble. Mm. Og det er altid en spændende udfordring, fordi der kommer 1000 glade mennesker, der rigtig gerne vil møde den store kunstner, Don Rosa, og han kan måske nå at møde 400. Så han er nærmest en heltestatus? Fuldstændig. Han er den største nulevende dansk eller udenlandske Disney-kunstner, der findes. Der findes ikke større end ham. Okay, så han kan godt lide, men det er måske ligegyldigt, hvilket land han når til, så får han de der sådan status hver gang, eller er det specielt i Danmark i forhold til andre? Rent faktisk i Finland, der er han sådan en, der kommer på forsiden, når han kommer til landet. Altså, der er han helt, helt, helt stor. Nå. Han er også rigtig, rigtig stor i Norden generelt. Men det sjove er jo faktisk, at i hans hjemland USA, der er han nærmest fuldstændig ukendt. Jo. Og det er han, fordi at Anders Sand-bladet findes ikke i USA. Eller har i hvert fald ikke rigtig fandtes i noget sådan særligt stort oplag. Det har været sådan lige lidt periode en gang imellem, så det blev udgivet noget. Men ja. Ligesom at Anders Sand har været ugeblad jo i Danmark og Norge og Finland i mange, mange år, så har det været helt forsvundet i USA. Okay. Det lyder lidt mærkeligt, at han ikke får noget opbakning i hans hjemland, kan man roligt sige. Ja, og i Anders Ands hjemland. Det er jo her, Anders And er skabt. Ja, det er det. Men det har ikke, det har fået en særlig status i Europa, som den er blevet glemt i USA. Ja, det er det, når man skaber et eller andet, så ved man aldrig helt præcis, hvor er det bryder igennem. Den. Nej, hvor det udvikler sig hen. Nej. Leila, du skal have tusind tak, fordi du kom og satte alle vores seere ind i den her Anders And-verden, og hvad det er værd, og hele den her univers. Og at man sagtens kan samle på Anders Sandblad, selvom man er voksen. Ja, sagtens. Men tak for det i hvert fald. Velkommen. Og til alle jer seere, I ved udmærket godt, at jeg er tilbage på alle banerne i næste uge igen. Samme tid, samme sted på jeres skærm. Så hold jer munter, og måske skal I til at begynde at samle på Anders Sandblad, hvem ved. Men hold jer i hvert fald rigtig godt tilpas derhjemme, og vi ses jo meget hurtigt igen. Hej så længe. Nå, Leila. Det gik da super godt. Du har snakket tøjet i orden og så videre. Oh, ja. Du plejer jo at være sådan en tv-vært, der giver mine gæster et godt råd. Mm. Fordi det går altid meget bedre, når de har været besøg hos mig. Og det er jo med at skille sig ud, for det er ret vigtigt i den verden, vi lever i dag. Mm. Man skal helst ikke ligne alle andre. Det er lidt for kedeligt, ikke? Jo. Så når du går sådan op i det her med Anders Sand, så tænker jeg lidt på, at du skal simpelthen være i sådan en Anders Sand kostyme. Når du nu skal ud og handle ind, for eksempel når du skal lige have noget aftensmad, så har du din Anders Sand kostyme på, så skal du fatte i de gode gamle ghettoblaster. Mm-hmm. Og der skal du selvfølgelig have indspillet noget musik derhjemme, hvor du ligesom får sunget lidt ind over, at jeg køber jeres Anders Sand-blad, send dem til mig, og så lidt om klubben også. Ja. Og så kan du godt forestille, når du så kommer ind i supermarkedet med ghettoblaster og fuldt skruet op der i en Anders Sand kostyme, ikke? Jeg lover dig, du har alle folks opmærksomhed. Og du vil få masser af nye medlemmer, og det vil gå helt op. Ja. Ikke? Altså det kunne selvfølgelig godt være, at det ikke sådan lige var helt sådan det, vi plejer at forene. Men okay, fair nok. Hvis du skaffer et kostume til mig, så giver jeg det gerne et forsøg. Ja. Men vi kan prøve, ikke? Ja. Altså jeg er nu mere til Anders Signe, hvis du skal være noget af en pige, ikke? Okay. Så tager vi Anders Signe. Det er også helt i orden med mig. Det er fint. Skal vi ikke skåle for dit nye måske brand? Det er simpelthen det, vi gør. Skål.